Flot der. Så mærker du på runden lidt på benet. Ja, du fører den ind. Yes. Sådan. Nu kan du lige sidde lige og støtte op med udvendig ben. Den stadigvæk går fremad, og den ikke forsvinder helt ud. Rigtigt. Jeg er i gang med at lave den der sade, så det bliver god nok. Ja, ja. Sådan. Men lav den ned ad langsiden. Hvad så er den her? Ja. Men det vil sige, at allerede nu samler lidt op, så du laver den faktisk ud af hjørnet her. Bøjer den. Hånden ind. Indvendig ben. Kigger ud over hestens højre skulder. Rigtigt. Så bliver ved med at ride fremad, og så bare ind. Og så øger du tempoet lidt her. Skub til den. Rigtigt. Og samler op igen. Flot. Ja, og drive. Støt den lidt med kæmmen. Støt den lidt med kæmmen. Den bliver ved med at gå fremad. Rigtigt. Og ind over midten og lav en parade på midten. Super. Flot parade. Og så trav frem på højre løn. Højre ben. Løften med kæden. Højre hånd ind. Det er rigtigt. Igen er du på højre skulder ind på hesten ved højre skænkel. Rigtigt. Bare skub lidt til hende. Ham. Bare se den. Så er den der. Super. Kig ned langs en hold tempo. Der skal den være. Og bryde af. Og rid lidt frem igen. Så samler du op igen. Gå ud af hjørnet. Versaden igen. Der. Runde med indvendigt. Super. Super. Og ind over midten og en parade. Og op og søg, op og søg. Så prøv at ikke at løfte hænderne for højt. Der sker lidt det, når du løfter.